Det vi har i dag, det er vandplask. Og det er noget, vi har i 3 dage. Og tanken var at lave noget for børn, som er færdige med at være på sommerferie. Som går og venter på at skulle starte i skole, fordi det er jo lige om hjørnet. Derfor så kan der godt opstå lidt kedsomhed. Og så tænker jeg, det var oplagt. Vi har også holdt sommerferie. Så det var oplagt at lave noget hernede. Og så plejer vejret næsten altid at være godt i august. Jeg synes, det er et godt initiativ, det synes jeg. Det får børnene at sætte nogle ting i gang. For de lærer lidt om vand og alt det der. Så ikke de bliver bange for det. Ja, der skal vand i spanden. Og du er dygtig, ja. Ja. Som jeg skal farfar lige prøve at se, om han kan række lidt ud. Det vi laver, det er blandt andet, at man kan komme ud i en kajak. Og det er ikke en rigtig havkajak, det er sådan lidt mere sikkert, hvor forældrene selv styrer, at man har en snor i kajakken, som man bare skubber frem og tilbage. Det andet, det kræver lidt mere. Så går vi i vaders og fanger rejer. Vi har fanget rigtig mange rejer. Det er lige før, der var til en mad. Og så i dag har jeg spartet fisk op, og så har vi røget en stor laks. Det er ikke farligt, og fingre kan vaskes. Det der var heroppe, det kender nogle af de ældre voksne, de kender det rigtig godt. For det er torskelever, og da man så var barn, så skulle man spise noget, der hed torskelevertræn. Og det smager forfærdeligt. Skal vi prøve at skære nogle gæller ud? Eller hjernen. Ja, men hjernen er svær, og det bliver noget splat. Kom og røg. Wow, den er stor. Hvor har I fanget den? Den har jeg fanget hos fiskehænder. Okay. Det smager egentlig ret fint. Nå, du går og tager et stykke. Man kan sagtens fange børnenes interesse, fordi vand og sand, det er verdens bedste legetøj. Og det vil det altid være. Og det med at komme ud og mærke en lille reje springe i hånden, eller mærke vandet på vadersene, det er en oplevelse. Og det er også noget, vi gør til skoler og institutioner på hverdage. Men nu har familierne mulighed for at komme ned og se, hvad er det, børnene laver, når de er institutioner og skoler og er nede og besøger os. Yeah, yeah.